sådan, de her tusser er så ud. Det er sådan et lille sødt nuttet udseende. Ja, det du godt kan lide at være herude i naturen. Der er mange dyr. Vi har 2 frøer i vores kasse. Men vores mål er mest stålorme, salamandere og snore. Hvis vi fanger en i dag, tør du så røre den? Godt, jeg kender forskel på snor og hugorm. Men du skræmmer mig ikke. Jeg ved dig. Jeg ved, du ikke er giftig. Du er et pragteksemplar. Selvom du ikke er den største slange, som er små. Jeg synes, det er bare sjovt. Jeg har også været herude med sine venner. Alberte, hvor er du henne? Nå, der er mange frøer. Jeg har en. Ja, minifrø, frø og store frø. Hvad tror du, hvad er det, du synes, der er sjovt? Det er bare det der med at sådan kunne gå rundt med alt det her, man kan lege alt muligt. Altså sådan, som man måske ikke rigtig kan lege hjemme i haven. Mosens sumguder kommer efter os. Men vi skal give dem navne, når vi slipper dem fri. Jeg har allerede. Har du det? Men vent lidt, jeg tror, at Storegøj er en kvinde. Hvorfor tror du det? Fordi frøhunder er større end frøhanner. Det er Tykkesakke-Signe. Det er Tykkesakke-Signe. Nej! Tykkesakke-Signe. Hvad? Det er også godt, hvis man nu er sådan en type, der måske ikke leger med så mange. Så kan man tage herud, fordi det er sådan et sted, sådan, så kan man, det er sådan, at man kan godt gå rundt og fiske alene, uden at man har brug for en anden. Ej, det suttede lige på mig. Nej, hvor er det dejligt. Ej, det er dejligt, ligesom de der pussefisk. De er virkelig nemme at fange, måske. Den frø der. For eksempel, jeg kan godt finde på at sidde og gå og snakke med mig selv, som om jeg er sådan en interviewer. Interviewer? Ja, sådan om naturen. Hvordan? For eksempel sådan, så går vi her i Amazonas, og der er en dødsensfarlig giftpilefrø. Så du sådan reporter sådan en, Ja. Fortæller om, hvad du oplever. Når vi kommer hjem, skal vi så tegne frø. Jeg vil tegne det vildeste, vi fanger. Også mig.